Ja, men det er nu velkommen til dig, Mogens Lykketoft. Du er tidligere socialdemokratisk udenrigsminister og også tidligere formand for FN's generalforsamling. Vi to skal tale meget mere om det internationale samfunds rolle i den her situation og potentielle intervention i den her konflikt. Men først lige omkring de seneste ugers begivenheder. Vi er gået på for få uger siden at have en lavintensitetskrig mellem Israel og Hizbollah til nu en fuldtonet krig med Irans indblanding også. Hvordan læser du de seneste par ugers udvikling? Ja, det er nogle krige, som Netanyahu helt åbenbart har ønsket. Det var også det, min forgænger her ved stolen gav udtryk for. Der lå en fredsplan, eller en våbenstilstandsplan, amerikanerne havde udformet, som Israel afviste. Og det betød jo så, at bombardementerne fra Hezbollah fortsatte. De havde sagt, de ville stoppe, når der var våbenstilstand i Gaza. Og det Israel har bevæget sig ud i nu, er jo en trussel mod den samlede verdensfred, og i hvert fald hele regionen er blevet destabiliseret. I nævnte dette med 1 million mennesker, nye mennesker i Libanon, er drevet fra hus og hjem. Og landet Libanon er jo skrøbeligt ud over alle grænser. Det er gået fallit flere gange, og der er stor fattigdom, og nu bliver det meget værre. Men Netanyahus regeringsforklaring på landoffensiven handler jo om det nordlige Israel, hvor et sted mellem 60 og 100.000 mennesker ikke kan være i deres hjem på grund af de raketter, Hizbollah sender ind over grænsen. Ser du ikke det som et legitimt ligesom foretagende at sige, det er det, vi reagerer på? Jamen, det er jo derfor, det er uforståeligt, at den israelske regering ikke gik ind på den våbenstilstand, som deres vigtigste allierede og våbenleverandør sagde, at de skulle gå ind på. Fordi så havde man undgået, at det her var fortsat oppe langs nordgrænsen. Men du siger, at Netanyahu vil gerne have en krig. Hvad er det for et motiv, du ser, han skulle have for det? Der er jo mange også israelere, der mener, at Netanyahu holder gang i den voldsomme krig, der stadigvæk kører i Gaza. Der var 100 mennesker, der omkom i går, så vidt jeg kan se på telegrammerne, inde i Gaza. Så det fortsætter jo der, samtidig med den nye åbning af krig her. At der kan være mange grunde for Netanyahu. Mange mener, at det skyldes, at han ved, at freden betyder, at han skal få retten for korruption. Andre mener, at han regner med, at den upopularitet, han er løbet ind i, da det her overhovedet kunne ske med Hamas' bestialske angreb, at den er han ved at overvinde ved at fjerne sine fremskredne fjender ved angreb. Og så er der dem, der mener, at han faktisk ønsker at inddrage USA i en krig mod Iran. Der er noget af det farligste, vi overhovedet kan forestille os. Det tror jeg, at amerikanerne vil gøre alt for at undgå. De har prøvet Afghanistan, de har prøvet Irak. Men derfor er det jo ikke umuligt for Netanyahu at provokere sådan noget. Og derfor er det meget, meget afgørende, at den form for reaktion, han nu finder på over for Iran, er afmålt. Iran ønsker ikke nogen krig. Iran er alt for svag, det kan vi også se med de raketter, de kan fyre af, men som ikke kan ramme, til overhovedet at overveje at gå ind i nogen krig. Iran har lige fået en ny præsident, som faktisk har prøvet at række hånd ud til Vesten, og derfor er de ikke interesseret. Men Netanyahu kan være interesseret. Han har et fjerde motiv, som jeg er frygtelig bange for, også er vejledende for ham. Han vil, det er ham og det er Putin, der i denne verden gerne vil af med demokratisk styre i USA. Okay. Og hvis det her kan blive tilstrækkeligt kaotisk, så kan det være det, der fælder Kamala Harris. Jeg vil gerne snakke videre om USA-sporet, men lad os bare lige blive på Iran. Altså, du siger, at de har ikke nogen interesse i krig. 180, tæt på 200 ballistiske missiler afsted. Det er vel alt andet lige lidt af en erklæring? Jo, det startede jo med, at man bombarderede Irans ambassade i Damaskus. Og det førte jo til det første raketangreb. Og så er det klart, at Iran har følt, at de skulle lave noget, som virker voldsomt, men som jo har været meget symbolsk, når man ved, hvor effektivt det israelsk-amerikanske raketværn er. Men kunne Netanyahus motiv ikke også hænge sammen med, at han måske ikke tror på varig fred med et Hizbollah, der har haft som erklæret mål, både før og efter 7. oktober, at en tilintetgørelse af Israel? Det der med tilintetgørelse, det er jo et gensidigt fænomen i den her konflikt. Du hører ikke Netanyahu tale om nogen form for mulig forsoning, når vi snakker Gaza-krig. Du hører ham ikke tale om nogen mulighed for bare at undgå at starte en ny krig med Hezbollah i den her skala.
Så der er jo, det grundlæggende problem i Mellemøstkrigene, det er, at ekstremisterne har magten alle vegne. Okay. Og Netanyahu er måske den allermest bekymrende ekstremist i det her, fordi han lever af krigen. Og vi hører her fra Thomas Brønd før, at det Israel har for, kan de kun gøre, fordi de har USA i ryggen, og de er i høj grad afhængige af USA, og lige nu overvejer USA også deres reaktion. Blandt andet formuleret sådan her af Bidens rådgiver Jack Sullivan kort efter Irans angreb. Today, Iran launched nearly 200 ballistic missiles towards targets in Israel. The United States military coordinated closely with the Israeli Defense Forces to help defend Israel against this attack. We will consult with the Israelis on next steps in terms of the response and how to deal with what Iran has just done, and we will continue to monitor for further threats and attacks from Iran and its proxies. Ja, USA er klar til at gå et stykke af vejen med Israel, men hvad er det for et alternativ, du siger, Joe Biden og hans folk i virkeligheden har haft til den her situation? Jamen det frygtelige ved hele forløbet i den del af året, der er gået med den forfærdelige ødelæggelse i Gaza, der bare fortsætter, det er jo, at den amerikanske præsident har stået og viftet med, at nu er vi lige ved at få en våbenhvile i Palæstina helt siden januar. Og han er hver gang bare blevet viftet af Netanyahu. Og det vil sige, at USA er en stærk allieret og beskyttelsesmagt for Israel, men USA's regering er uden nogen indflydelse på, hvad de foretager sig. Og det kan jo godt ligne en sammenligning at sige, jamen, Iran er beskyttelsesmagt for Hamas og Hezbollah, men de har nok heller ikke så meget kontrol over, hvad de foretager sig. Okay. Og du siger, at Netanyahu kan i virkeligheden have en interesse i lige nu at få hvirvlet amerikanerne ind i en krig, der også involverer Iran. Hvad bygger du det på, at det kunne være i Netanyahus interesse? Jeg bygger det blandt andet på, at vi ved allerede for år tilbage, at Netanyahu var først besluttet på at starte et angreb mod Iran. Og den eneste grund til, at det ikke skete, det var, at alle hans militære ledere sagde, at det er alt for risikabelt. Men du siger, at i virkeligheden har det også en interesse i på det her tidspunkt i en amerikansk valgkamp at få det eskaleret. Hvorfor det? Ja, som jeg siger, der er sikkert andre, men de to mennesker i denne her verden, der er mest interesseret i et genvalg af Donald Trump, det er Vladimir Putin, og det er Benjamin Netanyahu. Og vi husker, hvor tæt forholdet er mellem Trump og Netanyahu. Og han vil gå ud fra, at han får endnu mere frie hænder til så at sige at erobre hele Palæstina og slå rundt til alle sider, hvis han får Trump i præsidentposten. Men hvorfor skulle en krig med Iran få Trump til magten? Ja, fordi det kan jo fremstilles, det vil jeg love dig for, at Trump vil gøre, som at den der amerikanske præsident har ikke styr på noget som helst. At den administration, der er der nu, har ikke styr på noget som helst. Alting eskalerer bare, ikke? At det så er hans ven Netanyahu, der eskalerer, det skal han jo nok lade være med at sige. Men det at fremkalde kaos er jo en hovedmetode for Trump. Men kan du forstå dem, der tænker, at det er alligevel konspiratorisk at anlægge den analyse? Det er meget konspiratorisk, men som jeg siger, baggrunden er jo, hvad vi ved om Netanyahus også tidligere hensigter med Iran. Okay. Så lad os kigge lidt hjemme og kigge på Europa og situationen i forhold til det internationale samfunds rolle her. Statsminister Mette Frederiksen har jo også været ude og tale om det, og blandt andet tale om en tostatsløsning som den eneste vej frem, og men hun ser den som besværlig på et tidspunkt, hvor hverken Israels regering eller Hamas ønsker det, og senest har hun udtalt sig sådan her i dag. Og derfor synes jeg på et tidspunkt, at det internationale verdenssamfund bliver nødt til at overveje, om ikke vi skal så at sige tvinge parterne til at nå frem til den konklusion. Hvordan det så skal ske, og hvad konsekvenser det har hverken jeg eller nogen andre selvfølgelig på nogen som helst måde besluttet, end sige lagt en plan for. Der er ikke nogen konkret plan, men der bliver talt om en tostatsløsning, som der er blevet gjort så mange gange før. Nu står vi så over for nogle efter alt at dømme blodige måneder i Mellemøsten. Som du ser det, bør FN blande sig sådan mere direkte i den her situation i konflikten? Ja, det ville jo være meget lykkeligt, hvis FN kunne få lov. Men vi ved jo også, at den amerikanske vetoret til fordel for Israel, der altid forhindrer FN i at kunne tage aktion for at stoppe de her konflikter. Og derfor må man sige, jamen,
det der med at lægge pres på parterne, og i særklasse på den stærke magt, Israel, fordi det er jo ikke længere situationen, at jøderne er ved at blive drevet ud i havet. Situationen er, at palæstinenserne er ved at miste et hvert livsgrundlag i Palæstina, med det, der sker, både med at jævne Gaza med jorden og Vestbredden, hvor man rykker frem og brænder boliger af, for at bosætterne kan komme frem. Så det er presset først og fremmest på Israel, og det er USA de eneste, der kan udøve. Det kommer ikke til at ske, før der har været valg i USA. Man kan håbe på, at det kommer til at ske bagefter. Men i den sammenhæng, velvidende, at det, der skulle være Palæstina, det er en ruinbunke og en schweizerost, der er gennemhullet af israelske kolonier, og vi er kommet længere væk fra det end nogensinde, ja, så kunne det tænkes, og det håber jeg, at det, der ligger i Mette Frederiksens udtalelse også, at med USA's billigelse verden kunne rykke ind og lave militær beskyttelse af de palæstinensiske områder med arabiske, europæiske og andre FN-styrker. Så det er fredskabende styrker, du taler om her, men som en af dem, der har været fremme med, hvor fejlslagen den danske udenrigspolitik har været i sin aktivistiske tidsalder, den aktivistiske udenrigspolitik, hvad får dig så til at tro, at det vil virke den her gang? Jamen, det skulle jo være, fordi der var et meget, meget klart FN-mandat, modsætning til, hvad der for eksempel gik ind i Irak. Men at hele verden var med på det her. Amerikanerne lagde det pres, der skulle til, at israelerne accepterede det, og så var det arabiske og måske europæiske soldater, der ikke skulle ind og slås, men skulle ind og beskytte, hvad der er tilbage af Palæstina. Det lyder besværligt, Mogens Lykketoft, og konflikten i Mellemøsten har jo varet i årtier nu. Står vi så og kigger ind i en periode, hvor vi som internationalt samfund endnu en gang kan følge med minut for minut, når civile liv bliver taget i de kommende måneder. Du har selv siddet som formand for FN's generalforsamling. Er der ikke noget i øvrigt, mens konflikten også har braget løs? Er der ikke bare noget med, at det internationale samfund slet og ret har spillet mere end fallit? Jo, det har det, fordi vi har vedtaget 100 resolutioner om, at nu skal der være en tostatsløsning helt siden 1947. Men vi har tilladt, at Israel holder den her besættelse ved lige indeslutningen af Gaza, som jo var en åben fængsel, indtil krigen brød ud. Og at der er 700.000 bosættere, eller kolonialister, om man vil, der er flyttet ind på den lille lap land, der skulle være det fremmede Palæstina. Okay. Så lad mig bare forstå her til sidst. Jeg ved, at du mener, at hverken Iran eller USA har en interesse i, at det her fører til en storskala krig. Men hvad får der egentlig til at bevare den form for optimisme, det alt andet lige må komme fra? Jamen, det er jo først og fremmest en analyse af, hvad er USA's og hvad er Irans reelle statsinteresse. Altså, hvis de handler bare nogenlunde rationelt, det kan man jo ikke være sikker på. Så vil de gøre alt for at undgå det her. USA har prøvet at involvere sig i store krige med meget fremmedrettede lande som Afghanistan og Irak, og det gik jo ikke så godt. Og der tror jeg ikke, der er nogen appetit i det amerikanske politiske system på ligefrem at komme i krig med Iran. Alright. Tusind tak for besøget her i Deadline, Mogens Lykketoft. Tak selv. Det var slut på denne her omgang Deadline. Vi er tilbage igen på mandag. Indtil da, ha' det godt så længe.